Eller lidt uvant placering ud på bænken, men så kommer du ind, og så scorer du bare 2 minutter efter. Ja, det var egentlig bare ind og få styr på holdet. Efter Jack han har haft en fremragende strafferedning, så skulle vi lige have lidt styr på det igen, så vi kunne få lukket kampen helt. Og så var jeg bare heldig at komme ind og score og egentlig reelt lukke kampen til 2-0. Så det er selvfølgelig dejligt, men vi havde selvfølgelig håbet på, at vi kunne lukke kampen lidt tidligere herovre, men vi ved, hvordan det er i pokalkampe, og man kommer til mindre stadion og en anden kulisse, så bliver det lidt sværere at spille fodbold. Men vi er sindssygt glade for at gå videre. Vi har været i pokalfinalen før, og det var jeg selv med til at tabe, så vi vil sindssygt gerne i finalen igen, så vi kan revansere det, vi gjorde for nogle år her tilbage. Ja, en tur hjem i nogen straf, Helsingør, den bliver lidt sjovere, når man... Ja, det er altid sjovt at køre i bussen hjem, når vi har vundet. I stedet for et nederlag, så er det selvfølgelig lidt en dårligere stemning. Så det bliver en god tur hjem, og så er vi klar til næste modstander på mandag.